Det er mandag den 17. november, og der er præcis en måned og 10 dage til juleaften. Og vi står her i korte bukser og korte ærmer, og jeg har det faktisk rigtig varmt. Det er nok lidt ligesom Danmark i juni måned eller sådan noget. Der er lige sådan en lille smule kulde i skyggen, ikke? Men så er der bare... Jo, ja. Men sådan lidt ligesom sådan foråret eller sensommeren i Danmark, hvor der lige er en lille smule kulde. Det kan der jo egentlig også godt være om sommeren i Danmark. Ja, det må man sige. Men det er simpelthen for så lækkert. Jeg har bare så smukt. Alright. Go, Sandra. Hermed. Hvad siger du? Ja, vi skal til højre nu. Stop. Hold kæft, for den fed. Ja, super. Kan du stoppe? Ja, lad os prøve at se på det. Super lækkert. Hold kæft, hvor var det godt, det spor.